Så det er, hvad der sker her inden for næste 4 minutter. Stille og roligt skal op og holde vores enkeltakt, som vi sidder i nu. Ja, vi skal lige have nogle flere til at øge belastningen. Det er ikke så hurtigt snore der. Ned i fart. Ned i fart. Brug belastningen til at komme ned i fart. Ja, kan ikke dreje for meget. Kan altid pille lidt af igen. Husk det. Godt, vi kommer op et halvt minut. Op og træd. Kom, værsgo. Op og træd. Stop. Halvt minut stående. Den belastning, vi har på nu, det er den, vi sætter os med. 30 sekunder. Vi rejser os op. Fin kadence ved at være slut. Så husker vi, når vi går i enkeltakt og skal have farten ned, så sætter man ikke bare farten ned, man øger belastningen, så farten kommer ned. Så går ind og rammer en tung enkeltakt. Sekunder, så vi sætter os ned. Stadigvæk på